Jeg har ikke modtaget mine to breve. Jeg har bestilt et nyt rejsekort, og jeg har bestilt et nyt dankort, fordi mit dankort blev væk, og rejsekortet også blev væk. Og det er ikke kommet endnu med posten. Er det på vej til Ågården 50, 4 til højre? I Ishøj. Jeg håber nemlig snart, at det kommer med posten. For jeg kan ikke hæve penge, når jeg ikke har mit dankort. Derfor vil jeg gerne vide, om det er på vej. Jeg har sådan et skilt på min postkasse, hvor der står nej tak til reklamer og aviser. Problemet er, dem som kommer med reklamerne og aviserne, de tager ikke skiltet alvorligt. De smider reklamerne ind i postkassen alligevel. De retter sig faktisk ikke efter skiltet. Det gør de ikke. Men jeg håber snart, at jeg får mit rejsekort og dankort.